Kan jeg stille jer på spørgsmål? Zeus er netop blevet kåret til den største græske helt. Hvad synes I om det? Ja, men jeg synes, det er fair nok, fordi altså, han er jo den øverste og hersker over himmel og vejret. Altså, især lyn og lynild, torden. Så. Ej, hvor fedt. Jeg har lige haft om Zeus. Ej, jeg har en hel mappe her fyldt med ham jo. Ja, men Zeus, han var en sandt held. Især i den almindelige græske bevidsthed. Så var han jo en af de største ligemænd, der var. Han med sin autoritet, så løste han konflikter og forhandlede med guderne. Ja. Så det, der var særligt græsk ved Zeus, det var, at han forhandlede med guderne. Og det gjorde man jo i det gamle Grækenland på en demokratisk måde. Du ved meget af en thailander, hvad? Det gør jeg virkelig. Ja, jeg ved sgu da endnu mere. Men fuck er du? Ja. Hvorfor kommer du sidde ved siden af os? Må jeg ikke være med? Jo, Okay, fint nok. Hvad var egentlig meget græsk ved Zeus? Nu skal du høre, altså... Zeus, han var jo sådan en, der beskyttede de fremmede og sørgede for beskyttelse til dem, der havde brug for det. Og så var han også en mand, der holdt sine løfter. Han var en retfærdighedens mand, og så var han en samfundsmand også. Og det var jo alle sammen nogle gode, gamle græske værdier. Du er lige stille derovre, hva'? Ja, jeg ved ikke, hvad sker der? Hvad ved du mere om Zeus? Jeg ved sgu mange ting mere, altså... Han var far til mange helte og heldinder, og så har han desuden også dræbt en vagt i et fængsel. Ja, Zeus han delte også verden sammen med sine storebrødre Poseidon og Hades, og det vil sige, at han ikke var den her ene tyran, som bestemte